ikke sidder på bordet eller sådan noget. Goddag, børn. Hvad? Nå, det var ikke mange, der er i dag. Det ser ud som, der er sygdom. Ja, så er det tid til prøve, og det er en prøve i lydskrivningen. Det er sådan, at jeres årskarakter i år, den bliver lavet på baggrund af denne ene test. I har 5 minutter til at lave den. Så værsgo at arbejde, og hvis der er noget I ved mig, så er jeg på lærerværelset. Der er lige noget kaffe, der skal ordnes, så hej igen. Hej igen. Hej. Nå, Frank! Asger, Frank! Yeah! Det giver 12. På det her. Ja, for 12. Jeg får helt sikkert. Ja, måske for kun... Ja, så er der gået 5 minutter, og I skal jo aflevere. Kom, værsgo, kom og aflevere. Det må være godt lige gå lidt tjek. Kom. Ja, det er en klar 7'er. Værsgo. 7'er. Tak. Ja, godt. 02. Og det her, det er en klar 4-tal. Ja, det tror jeg, den er 100. Ja. Der har vi. Ej, så har vi, det er en 10'er. Den er kreativ. Og Jeg tror også... ej, Ja, det er Ja. til et 12-tal. det er så 02, ja. Lige et øjeblik. Vent nu lige lidt. Hold da op. Ved du hvad, det er en 12'er. Det er en 12'er. Den er god. Ja, Ja. min her, den må være rigtig god. Det er Da Vinci-mysteriet, som jeg lige har skrevet. Jeg fandt lige på det her imens. Da Vinci-mysteriet, ja, det er stadig rigtigt nok, men det er vist også det eneste, altså det er jo, jeg bliver nødt til at sige minus 3, der er ikke nogen forståelse i det her overhovedet jo, så ja, tak for i dag, børn. Selv tak. Ja, tak. Er det godt? Jeg fik 12. Ja, præcis. 12. Word. Asger, seriøst? Hvordan gjorde du det? Jeg er bare Frank. Asger, Frank. Prøv lige at gøre det der igen. Frank. Asger, Frank. Okay, hvad så med Mondro? Lasse Mondro. Hvad fanden har du gang i? Det er jo ikke sjovt. Nej. Hvad så med Frank? Asger Frank? Hvad fanden laver du? Du hedder ikke engang Asger. Han kan aldrig nogensinde lave det, han kan. Du ligner ham jo ikke engang. Jeg skal Nej. pisse. And Frank has left the building. Stair style. Se. Ej. Okay, jeg har et sidste forsøg. Tredje gang er lykkens gang. Det har bare været godt der.
Navnet er Frank. Asger Frank. Døldrup. Hey! Asger is in the building! Det er Asger. Yeah! Du ligner det Mondo. Navnet er Frank. Asger Frank. Yeah! Alle sammen, fælles trappenedgang. What?